Velkommen til juleudgaven af Fokus på. Emnet, vi fokuserer på i dag, er det arabiske forår. Når demonstrationerne i Mellemøsten og Nordafrika omtales i medierne, sker der ofte under samme betegnelse, det arabiske forår. Det er problematisk, at man under denne samme betegnelse samler alle demonstranterne i alle landene, men under samme navn. I visse lande har der været politisk skifte, dog adskiller konsekvenserne af landene. Det er i Tunesien og Egypten, der er nået længst i processerne, og det er også disse to lande, man lægger mest vægt på. Handler det om Tunesien, er der en ung mand, der satte ild til sig selv på grund af regeringsneglering. Dette satte demonstrationerne i gang, og det var dette tidspunkt, at demonstrationerne spredte sig internationalt. Den økonomiske vækst i Tunesien har ikke ligefrem opløftet landet, og det er altså derfor, at det kom eliten til gode, mens man har ignoreret forholdene i de mindre lokale samfund. Hvad der så startede demonstrationerne for bedre vilkår og sympati for den unge mand, udviklede sig først til en større politisk sag, da myndighederne slog ned på demonstrationerne. Der er ingen tvivl om, at omvæltninger har været så store, at der stadig udvikler Tunesien i dag. Der er dog også tale om en relation blandt folket og politiske myndigheder, noget der også kendetegner Egypten. Taler man om Egypten i dag, foregår dog anderledes. For den 25. januar samlede flere millioner demonstranter sig på Kairopladsen og på Tahrirpladsen. Dette blev det perfekte sted for den internationale presse. I efteråret 2010 kom der for alvor protester, hvor der blev lavet en Facebook-gruppe, som hed Vi er alle Khaled. Dette var en protest mod en ung mands behandling, hvilket også resulterede i hans død. Gruppen fik flere medlemmer i 2010. Egypten blev inspireret af Tunesien, og demonstranterne i gaderne den 25. januar, som også er en helligdag til ære for politiet. Tingene udviklede sig mere voldeligt i Tunesien, og demonstranterne ændrede karakter. Selvom der er blevet afholdt valg til underhuset, så styres landet reelt af militæret. Da militæret spiller en stor rolle i Egypten, er der stadigvæk frygt, og der vil ske store ændringer, gik demonstranterne på gaden igen i efteråret 2011. Valget resulterede i stor tilslutning til den islamiske politiske fløj. Det muslimske broderskab politisk parti, Partiet for Frihed og Retfærdighed, fik 43% af stemmerne, mens de Al-Nur fik 21%. Dog er de islamiske politiske partier ikke interesseret i mere uro, og frygter, at militæret vil aflyse præsidentvalget. Dermed er der ikke store ændringer i demonstranternes perspektiv. Til sidst snakker man om Syrien. I Syrien er udviklingen slemt. Dog er der ingen, der ved, hvad der vil ske. Syrien er et komplekst land, der afspejler internationale relationer. Landet lukker ned for internationale medier, og tabstallene er upræcise. Lige nu har vi en rapporter nede i Syrien. Dina, kan du høre mig? Ja, jeg kan godt høre dig, Maria. Dina, hvad er det, der lige nu sker i den arabiske kernefamilie? Den arabiske kernefamilie er i opløsning. Før var den bindeled i samfundsstrukturen med den dominerende mand. Nu er den dominerende mand færdig ved 40 år. Dette sker, fordi de 40-60-årige er modstandere af revolutionen. De har lært at vende sig til diktaturet. De unge syrer har taget teten. Det er dem, der kæmper i revolutionen lige nu. Aha. Kan du prøve at forklare udviklingen i den nye generation så? Den arabiske verdens børnedødelighed er faldet drastisk. Grundet bedre sundhedstilstand og bedre vacciner. Fødselsfrekvensen midt i 80'erne steg. I 1950 var børnedødeligheden i første leveår 200 per 1000 nyfødte. I dag er tallet nede på 20-30. Intensiteten varierer, men det arabiske tværsnit er 3 børn per kvinde. Gennemsnittet i resten af verden svinger mellem 2,2 og 2,6 børn per kvinde. Halvdelen af de 300 millioner arabiske verdensborgere er unge under 30 år. De 15-24-årige udgør alene en femtedel. 60 millioner individer er klar til at tilkæmpe sig og erobre værdig tilværelse. Ja. Kan man sige, at de unge er en tikkende bombe på nogen måde? Ja, så vidt jeg har fundet ud af, er det sådan, at når folks forventninger rystes, bliver de vrede og farlige for regimerne. Man kan faktisk også drage paralleller til urolighederne i Iran i 2009, da unge protesterede mod genvalget af præsidenten. Det er altså en biologisk mængdeforklaring på, at det arabiske forår er indtabt nu, og ikke for 10-15 år siden, hvor de objektive betingelser for at protestere ellers var nogenlunde de samme. Nu vender de unge bare på en vestlig invasion. Tilbage til studiet. Vi siger tak til Dina Sejerø Olsen, og nu videre til et interview med direktør for Dansk Egyptisk Dialog Institut. Tak, Maria. Mit navn er Helle Stig, og jeg sidder her sammen med Lykke Mackenhauer. Lykke, vi har tidligere hørt, at det er den yngre generation, der har påvirket terrorens gang. Hvad har du at sige til det?
Jamen altså, det er jo klart, at de unge mennesker i dag, de har været påvirket meget af den tidligere ledelse, hvor det var autoritært styre dernede, og det har de simpelthen startet oprør imod. Det har de gjort ved at der er en masse, der er startet som aktivister, og på den måde har startet en masse oprør dernede, og det er simpelthen det, som har startet konflikten. At der er en masse unge mennesker, som begynder at gøre oprør nu. Okay. Hvad er det så for en type mennesker? Jamen, det er jo unge mennesker i midt-20'erne og start-30'erne, som startede optøjen dernede. Ja. Ja. Hvordan ytrer de her oprør sig så? Jamen, altså, det foregår jo via de sociale medier, som vi har set tidligere med Facebook og med sms'er og så videre. Det bliver jo uploadet inde på Facebook. Vi har jo, som tidligere nævnt i indslaget, også alle... Hvordan er det hedder? Khalid. Ja, indslaget, hvor Khalid, det er en ung fyr dernede, som bliver dræbt, og der er startet en Facebook-gruppe som støttegruppe til ham, og derinde der ytres rigtig mange sig og får lov til at dele de ting, de oplever dernede. Ja. Ja. Jeg siger tak, Marie. Det var det så lidt. Tilbage til Marie. Det var alt, hvad vi havde for i dag. Mit navn er Maria Twang. Tak for jer.